Vi må have det grønne nu. Og så skriver du F. R. I. Den lille har spist det. Lille sø. Det var sådan, du viste mig ikke over. Nej. Mamma, morfar. Ja. Mamma, far, morfar. Ja. Morfar. Og mig grøn. Og mig grøn. Det er mig grøn. Det er mig grøn. Ja. Og mormor, han filmede mig, da jeg spiste. Det ser ret dumt ud. Når man filmer nogen, der siger... Mamma, Bjørk. Det kan vi ikke. Kan du ikke optage, når vi tager? Hør på. Jeg synes, det smager så. Jeg synes, det smager godt. Det var godt. Pas. Ej, det lavede det, måtte jeg ikke så godt lide. Men Tita. Skål. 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 Skål, kop. Jamen, jeg kan ikke lige skåle med min kop, vel? Bjørk, prøv at kigge på morfar. Prøv at sige One Direction. One Direction. Prøv at se, jeg har sådan en til at strege med. Hvad var den mine? Nå,